Sådan her så det ud i det nordlige Sverige i dag. I byen Kiruna, der vågnede indbyggerne op til glatte veje, store mængder sne og længere transporttid til arbejde. Alexander, du åker skidor till jobbet idag. Varför det? Ja, men det är klart man måste passa på den 20 september. Det är inte så vanligt. Och riktigt bra skidföre faktiskt idag. Jag har ju sett att en del som har problem att komma loss med sina bilar från gårdarna och som sitter och spinner på vägarna, kommer ingenstans. Antagligen har de sommardäck fortfarande. Men jag har nog aldrig åkt till kontoret med skidor hemifrån. Här i Kiruna har det fallit 35 millimeter nederbörd det senaste dygnet. Omräknat i snö så innebär det ungefär 35 centimeter, 3,5 decimeter. Det här alltså har kommit. Och det här är naturligtvis ovanligt även för Kiruna i mitten på september. Och det här har fått konsekvenser såklart. Nu på morgonen har lokaltrafiken stått stilla. Inga bussar har gått och folk har förstås haft svårt att ta sig till jobbet och till skolan. Man tar inte gärna ut bilen i det här vädret, de här förhållandena. Och även om man skulle till äventyrs ha bytt vinterdäck så är det inte säkert att man tar sig fram ändå. Ja, og der faldt faktisk 38 cm sne i Kiruna, og det gør det altså til det mest snerige septemberdøgn nogensinde i den nordsvenske by. Så altså en ny snerekord på de kanter, og mange steder, der faldt der altså også deroppe omkring sådan 15-20 cm sne i løbet af natten og morgenen. Så altså et voldsomt vintervejr på de kanter, og relativt tidligt, eller meget tidligt faktisk, med så store mængder sne. Og det der skete, det var, at et lavtryk passerede sådan fra Skandinavien og så op over sådan den nordlige del af Finland, og så blev der altså åbnet for kold luft, der kom herop fra Ishavet, blæste ned over Nordskandinavien, og især ned over den nordlige del af Sverige og Nordfinland, der faldt der altså sne, da den her front, den nærmest sådan slæbte sig efter, og i flere timer altså ved temperatur lige under frysepunktet, altså gav nedbør, som faldt som sne. Og det her vinterlige vejr, det ser altså nu ud til at være på retræte, men bare alene i dag, der har der altså stadigvæk været koldt deroppe på de her kanter. 2 grader nåede temperaturen lige op på i Kiruna midt på dagen, men bare længere nordpå, op over den nordlige del af Finland, der var der -1 grad, da det var varmest. I morgen, der er der lagt